Goddag, mit navn er Per Goldermann. Jeg vil regne et eksempel sammen med jer. Vi skal kigge på et T-formet tværsnit. Vi skal have fundet ud af, hvor stort er det der areal, hvor ligger tyngdepunktet henne, hvad er inertievmomentet, og hvor meget kan sådan et tværsnit egentlig bære i bøjning. Så lad os gå op til tavlen, og jeg har valgt mig et tværsnit, som er T-formet. Jeg kan sige, at jeg kunne lige dele det i 2 bidder. Så er det 2 firkanter. Øverste plade er 10 mm tyk, 90 mm bred. Den her, den er mindst 90 høj og 10 mm bred. Det vil sige, det var den ene del, det var den anden del. Hvorfor deler jeg det her areal i 2 bidder? Det gør jeg, fordi det er, hvad er arealet af T? Det ved vi ikke rigtigt. Hvad er arealet af sådan en rektangel? Det ved vi. Og det jeg kan regne ud, det er, at jeg har det ene areal, det er 90 mm bredt, 10 mm højt, det vil sige samlet 900 kvadratmillimeter. Andet areal, det er kun 10 mm bredt, til gengæld er det 90 mm højt, og det bliver igen 900 kvadratmillimeter. Så kan jeg lade sammen og finde det samlede areal. Samlet areal, størrelse er lige med summen af delarealerne. Så hvis jeg har en eller anden håbløs profil, skal jeg det op i trekanter og firkanter, regne det ud for hver af delene og lægge det sammen. Arealet er lige med summen af delarealerne, det er 900 plus 900, det kan jeg godt regne ud i hovedet. Det er 1800 kvadratmillimeter. Så det var det første. Så skal jeg finde tyngdepunktet. Jeg finder så tyngdepunktet sådan set meget simpelt, fordi hvis jeg tog det her og lå det vipper med en eller anden linje, jamen så der, hvor det var lige væk, det var der tyngdepunktet lå. Men det jeg kan gøre, er, at jeg kan starte, og jeg ved ikke lige, hvor den linje er. Så lad mig starte med et gæt. Og nu gætter jeg så på, at jeg kan regne om den her linje. Og hvordan finder jeg så et statisk moment? Ja. Jeg tager i virkeligheden sådan et areal, for eksempel det her areal heroppe, og der siger jeg, her er tyngdepunktet ligger der. Hvor langt er der ned til den linje? Ja, der er de 90 plus halvdelen af de 10. Der er 95 mm. Tyngdepunktet i en firkant ligger lige i midten, ikke? Det vil sige, den. Så har vi den her firkant. Tyngdepunktet ligger lige, dens tyngdepunkt ligger lige i midten. Den er 90 høj. Den er tung lige med 45, hvis vi siger, y er afstanden derop til. Sagen er, det er lige med delarealerne. Der er afstanden fra den linje, vi regner om, til deres tyngdepunkt. Vi kan summere her, og så har vi det første areal af 1, det var 900 kvadratmillimeter, og der var 95 mm op til toppen. Op til et tyngdepunkt. Så har vi det andet areal. A2, det var også 900. Der var kun 45 mm op. Så det ganger vi sammen, og så får vi 126.000 millimeter i tredje. Og hvad kan jeg så bruge det til? Jeg kan bruge det til, at jeg kan sige, at det stykke, der er derfra,
til det samlede tyngdepunkt. Vi siger delta y TP. Og den regnes derfra og op. Ved I hvad? Den er lige med. Det er i statisk taget om den linje. Det var det, vi kaldte S-gæt. Og så dividerer man det samlede areal. Så lad os se, hvad vi får ud af det. S om den gældede var 126. Toast. Arealet var 1800. Og den hovedregning her, eller opslag på en lovregner, siger, at der er 70 mm deroppe. Og det vil sige her, her har jeg mit tyngdepunkt, og der Søren har vi nu plads til noget som helst her. Jeg flytter lige lidt over på den her side. Det var den der Y2, nummer 45, men afstanden hernede fra den linje, vi gættede om, regnede om og op til tyngdepunktet, var 70 mm. Det er jo fantastisk. Nu er vi jo tyngdepunkt der. Nu skal vi have inertievmomentet. Kan vi regne inertievmomentet ud på sådan et T-tværsnit? Svaret er, nej, det bliver nemt. Kan vi regne inertievmomentet ud af et rektangel? Det kan vi godt. Hvis vi tager inertievmomentet om et rektangelets tyngdepunkt, så er inertievmomentet en 12. gange bredden gange højden i tredje. Jeg siger det bare. Så jeg kunne tage og sige, jeg havde et inertievmoment, lad os sige for delareal E, og der er det delareal har nok sit tyngdepunkt et andet sted end det samlede tyngdepunkt. Så der skal vi lægge et bidrag til, som er det delelementsareal gange dens afstand ned til dets tyngdepunkt. Hvad skal vi kalde det? Y, I, TP. Det der skal sættes i anden. Vi har alt det der, og vi summerer over alle arealerne. Nu siger jeg alle arealerne, vi har 2. Så vi har det første inertievmoment. Det er den der oppe i toppen. Det er en 12. gange bredden gange højden i tredje. Den bredden er 90. Højden er 10. Og så skal vi have noget med dens areal på 90 gange 10 gange afstanden fra dens tyngdepunkt ned til et fælles tyngdepunkt. Derfra op er der 95, derfra op er der 70, så det der stykke der er 25. Og hver flink skriver jeg lige 90 minus 75, fordi det er til at huske. Det var bidraget fra det første areal. Bidraget fra det andet areal. Igen en 12 gange bredden. Den er 10 her. Gange højden i tredje. Højden er 90. Ja. Og så selvfølgelig plus dens areal, som var 10 gange 90 gange afstanden imellem dens tyngdepunkt og det fælles tyngdepunkt. Det fælles tyngdepunkt lå 75 mm op. Delareal 2 tyngdepunkt lå 45 mm op. Så vi skal gange med 70 minus 45. Det var ligesom flytning. Den sætter vi i anden. Og ud af det får vi et inertievmoment med 1,74 gange 10 i 6 millimeter i fjerde. Bemærk lige skønheden i det her. Vi har taget et T-formet tværsnit, det er ikke rigtigt at regne på. Vi har splittet det op i nogle firkanter, det er til at regne på. Delarealer først, så statisk moment om en eller anden gættet linje. Så vender vi over det i tyngdepunkt, og så går vi til at regne inertievmomentet derude igen. Inertievmomentet om delarealet, eget tyngdepunkt, plus delarealet gange afstanden fra delarealets tyngdepunkt og det fælles tyngdepunkt. Det kvadreres. Godt.
Men det her, der kan I så se split næsten af muligt ad. Godt. Ja, lige inden jeg kører det op. Lige sætte lidt flere mål på her, fordi fra tyngdepunktet af og længst ned, der var der 70 mm. Fra tyngdepunktet af og op, der må så være 30 mm. Altså, de 90 plus 10, det er 100 mm, minus 70 mm, det er 30 mm. Vi skal bruge det lige om lidt. Fordi jeg tager spændingerne bygget op af her, så ved jeg, at spændingen er lige med momentet delt med t-momentet gange y. Herop til var der 30 mm. Herned til var der 70 mm. Går jeg op i toppen, så er y-værdi 30. Går ned i bunden, så er y-værdi minus 70. Det jeg kan sige er, at uanset om jeg er et tryk eller træk, positive spændinger regner vi som tryk. Vi kan også lægge rundt og lade regne som træk. Det kommer lidt an på, om vi regner på trækstænger eller trykstænger. Men under alle omstændigheder, den spænding, den skal være mindre end eller lig med materialets styrke, som er lig med 400 megapascal. Det er jo det samme som 400 newton per kvadratmillimeter. Så heroppe er y30, dernede er numerisk op på 70 ved hvad spændingerne bliver mest kritisk hernede på. Så der hvor spændingerne er størst, det er når y er sættes lige med 70. Initialen kender vi. Den kender vi ikke, den kender vi derovre. Det lærer de. Maksimale. Moment, det er tværsnit kan bære, det er lige med styrken gange inertialmomentet delet med denne her y. Styrken var 400 megapascal. Inertialmomentet var 1,74 gange 10 i 6. Og så ganger vi med. Så ganger vi ikke, vi dividerer med y, som var 70. Og ud af det, der får vi et moment på 9,94 gange 10 i 6 newton millimeter. Og det vil man ofte regne om til kilonewton og meter. 9,94 kilo newton meter. Så på denne elegante vis, vi har fundet arealet, vi har fundet tyngdepunkt, vi har fundet initialmomentet, vi har fundet ud af, hvor meget det kan bære. Det er jo ikke et dårligt eksempel. Så det er sådan, man gør. Tak.